Hey, hvad så folkens, mit navn det er Heldan, og velkommen til noget Pix. I dag er jeg joined af Oopsie. Jeg skal lige, vi sidder inde på en server, Svik. Den dejlige Svik har sat op, som Prima Servers også har været med inde over. Så nu da al reklame og filibut er ude, så sidder vi i hvad nogen måske vil kalde Minecraft. Andre vil sige, at de sidder i Ark. Og så er der den kloge, der siger, han sidder sgu da i begge. Så ja, det gør jeg da. Vi skal faktisk til at flytte. Det er fordi, at Svig han har slået en prut. Og den prut, den var rigtig, rigtig kraftig. Så det vil vi ikke finde os i sådan længere. Jamen, TV Crips. Ja. Jo. Kom ind. Skal du have en tur af Svigs base? Ja. Nej, eller faktisk ikke. Måske vil jeg engang. Jeg sidder fast i en dør. Farvel. Hjælp, hallo. jeg tænker, at jeg måske selv gerne vil vise det. Åh ja. Så vi skal ud og flyve. Du tager superflyveren, fordi jeg vejer for meget. Superflyveren. Så tager jeg FedEx. Fair nok. Kan du flyve? Jeg er lidt ny til det her flyveri her. Kigger bare opad. Ja, men det er meget svært. Det er meget svært, skal de tænke på herovre. Oh, I kan tage en teleporter her. Jeg er ret varm, siger den. Ja. Det ja. Finder vi ud af. I'm hot, you know. Og skal vi igennem en teleportering? Ja. Lad os alle flyve igennem. Hvorfor kommer jeg ikke igennem den? Og det kan jeg sige, det er sådan jeg. Sådan der. Og hvor tænker du? Nu skal vi lige se på kortet, hvor er vi. Og vi er nede i venstre hjørne. Ja. Det er bare, jeg vil... Der er meget deep ocean her. Og så er der en eller anden rød ting. Hvor blev du af? Jeg fløj... her. Ah, der. Wow. Lad os se, hvad der er den her. Hvordan gjorde du det der? Tryk C. C? Oh my god! Men det tager meget af dit stamina, det kan du se oppe i højre hjørne. Der er det sådan en lyn, så skal du lige ned og stå på jorden. Gør du ved at komme ned og trykke space. Yeah. Jamen, hvad siger vi til det her sted her? Jeg gad godt hen og have noget, hvor der er noget Magic Forest. Kan du ikke åbne den der dims derovre? Hvilken dim? Jo. Det gider jeg ikke. Det gider du ikke? Nej, det er en level 10 ting. Men der er lige en raptor herinde. Og den er... Nej, det er i. Hey. Nu er der ikke en raptor længere. Der var en raptor. Det er det her ikke længere. Så vi skal se, vi lader bygget os sådan en kæmpe, kæmpe base, du. Ja. Jeg ved ikke helt, hvad jeg synes om det her. Vi skal have noget magi. Vi skal være de onde troldmænd, jo. De onde troldmænd, siger du? Vi skal være Harry Peter. Harry Peter? Jeg mener Draco Malfoy. Nå ja. Nå. Det er vores ø, det her. Er det her vores ø? Nej. Jeg skulle lige så sige, Wow, der står en raptor midt i det hele. Var den ikke i luften? Jo. Det er den flyvende raptor. Okay, det her det er altså...
vi flyver ned mod, hvor der ikke er mere bane tilbage. Det er altså mærkeligt, der ikke er noget Hvad med det her område Magic så? Forest. Det derude. Nej, det her sted. Jamen, der er ikke noget Magic Forest. Nej, det kan jeg godt se. Men ja. Jeg det kan ikke have. Se noget magisk. Der er så mange seje dinoer. Og se her, der er der bare minotaurer og cyclops, kloper. Enøjet giganter. Jeg tror lige jeg skal have noget stamina. Det er måske ikke lige det bedste sted, men ja, så kom herud på det her. Yes. Jeg er der lige om lidt. Det her kommer måske til at tage lidt tid. Hey. Har du ikke noget stamina tilbage, eller hvad? Nej. Der er et eller andet hernede til højre. Ja, det er sådan noget ruiner. Kom nu her. Okay. Det skal vi nok få kigget på. Er det der ikke et hus, der er herovre i jord? Kan du ikke huske på PvP-serveren, det er ruiner? Ja. It's ruins, man. It's ruins, man. Man. No. Nej, oopsie, du må ikke gøre den nu. Den er stor og grøn. Og nu den pik... og nu den firkanter. Ja, okay. Nu den firkantet. Du har i hvert fald masser af kød. Ja, jeg smed også et par 100 læder. Ja, skal vi ikke have det med? Oh my god. Åh, der er også sat op for Gather Raids på den her server her. Åh, okay. Så sådan noget som læder og kød, det er virkelig nemt at få. Ja, folkens. Det er meget nemt at få. Skal I tænke på. Der er en hund. Men kom nu. Grunden til, at vi lige stoppede, det var, fordi du har fundet sådan en didgeridoo her. Dodicrous. Også det. Den kan hedde didgeridoo. Didgeridoo. Men han er bare aldrig sulten. Er det ikke sådan en spyttegud derovre? Jo, gå hen og slå til den. Den er... Du tør ikke. Den er... Tør ikke. Upsi, den er lille og grøn. Den har ikke gjort mig noget. Nej, ups, du må ikke slå den ihjel. Nej, nu skal jeg måske lige huske at spise noget. Kaster du lige Nå, du har en bue. You can do it, girl. Nå ja, Nej, kan jeg ikke se den. Upsi, af sjove grunde vil ikke bo ude i... I ørkenen, hvor der er masser af kykloper, fire elements og alt muligt andet sjov. Det kan jeg ikke forstå, hvorfor du ikke vil. Nej. Det er heller ikke. Det er so much fun to be had. De dræber bare en. Jeg gider ikke dø. Ikke endnu. Ikke endnu. Men det der spyd, du har fået, det er altså rigtig godt. Ja, det tror jeg gerne. Hvis den der coyote der... Bare for en coyote. Ja. jeg ser ikke nogen coyote. Hvad tror du snakker i søvne? Der var engang en dodo. Nu er den død. Der var engang. Jeg ser, der er en flagmus derovre. Nå jo, Helte. Hvis du holder højreklik i bunden, så kan du scanne dinosaurer. Nej. Altså, hvis du ikke har noget på. Nå. Tryk Q. Yes. Nej. Fedt, mand. Javel. Åh, der er en 116 Tyrannodon der. Åh, der er coyotes. Nahak dem!
Det er et meget godt spyd, det her. Slam. Ja, jeg fandt det også inde i sådan en sådan noget ørkensjov. Sådan en ørkensjov? Ja, sådan en tempel, der var i en ørken. Der fandt jeg ret gode ting. Hmm. Jeg har det samme spyd. Det har bare sådan 106% skade eller sådan noget. Mit det har 200... Wait, 202. Ja, okay. Det er lidt hæftigt. Det kan jeg godt se, egentlig. Det kan jeg egentlig godt se. Nå ja, folkens, så kommer der også... Fortnite også her på kanalen. Og hvis I er heldige og spørger Upsi pænt, så er han måske med i et par games, inden han tilter og råber af verden og hopper ud af døren eller et eller andet. Jeg tror bare, jeg hopper ud af vinduet. Kører ned til Storvæld og hopper ud fra broen eller sådan. Det er lige lovligt aggressivt, det skal du tænke på. Så vi vil lige hurtigt få tæmmet den her, fordi det tager bare længere end forventet. Den er aldrig sulten. Og så er vi tilbage lige om lidt. Nå, men på grund af snestorm, så er vi nu tvunget indenfor. Der er lidt gæster herinde, men undskyld. Men det er lidt nemt. De dør ret hurtigt. Skal jeg vise dig noget sejt? Det må du gerne lige her om to sekunder. Skal du ikke have det der? Pokkers, den her. Wow, hjælp! Upsi! Den kunne tage! Det skader meget. Den kunne overleve rigtig mange slag. Ja, det er fordi det er ruins. Hvorfor løber du så langsomt? Fordi jeg har meget lidt HP. Nå, men prøv at se det her. Ja. Prøv at se her i hjørnet. Ja. Så du den ikke? Nej. Kisten? Nå. Den her i hjørnet? Jo. Nå. Vil du kan det derinde i? Nå. Okay. Det var det, du gik og snakkede om. Og sådan der, nu er jeg på vej op i HP. Hvad er der? Candle, glas og alt muligt. Men jeg har... Tag det der. Jeg tager lige og dropper en god del kød. Så tænker jeg, vil I... Jeg så et bål herovre. Nej, vi kan ikke bruge det. Hvorfor ikke? Skal jeg dræbe den her? Det må du meget gerne. Jeg har... Jeg får ikke KP åbenbart. Det er ret neden. Hvad er der her egentlig? Ikke noget? Ikke længere. Okay, lad os... Jeg får ikke nogen HP. Det er sådan lidt irriterende. Får du KP? Okay. Kan det være på grund af snestormen, eller...? Ja, det kan det godt. Nu gør vi lige sådan her. Nej. Har du lille bål? Nej, hvor fedt. Vi har lejrbål her. Kan du ikke det her sang? Dejligt. Ja, dog. Ups. ja, tak. Jamen, jeg napper lige noget af det der dejlige cooked meat, skal du tænke på. Og så spiser jeg lige en hulens masse og får mit HP igen. Men vi vil lige camp ud her i denne dejlige lille hyggelige stald her. Mens vi har vores dejlige lejrbål, og så er vi tilbage lige om lidt. Ja. Så har vi har fundet os et sted. Vores magical forest er lige derovre. Vi har, ja, har sneområdet deroppe, ørken hernede.
Det virker til, at der er sådan lidt at være her omkring os. Og vi har en portal lidt tæt på os, så... Så gælder det bare om at finde et godt sted at placere basen. Ja. Hvad siger du til derovre, tæt ved snærområdet, der hvor raptoren er? Det kan vi godt. Det kan vi godt, du. Yes, jamen det her, det bliver vores område. Det gør det. Det gør. Der er også en masse ruiner og alt muligt i Fiddlyhood. Så hvordan starter vi en god base? Maestro. Ja. Nu tænkte jeg lige. Nu fik jeg jo lige fanget sådan en Bilzebufo her. Nej, ikke en Bilzebufo, en Dodicrus. Den slagtede du. Jeg tror, det er en... Der er noget galt med den. Ja, jeg skulle da sige, jeg tror, det er en didgeridoo af stykker. Dodicrus Saddle. Yes. Er den god til sådan at rydde ud, eller...? Det skulle den gerne være, ja. Fordi jeg er ret ny til Ark og sådan... Og det... Okay. Så det du gør, det er, at du spinner, til du vinder. Okay. Det her, det gider den så ikke. Ja, jeg tror, det er en didgeridoo er i stykker. Jeg forstår den ikke helt. Må jeg prøve? Aha! Måske fordi den er så lavt level, kan den ikke gøre det i lang tid, eller? Ej, den har ikke ret meget stamina. Jamen det kan vi vel bare opgradere på den, er det ikke? Der er en raptor herovre. Du mener vel, der var en raptor? Ja, skal du prøve den? Jamen det vil jeg da gerne. Så højklik. Ja, okay, det er pænt gul. Det er godkendt. Du har ikke nogen pickaxe, har du? Nej. Okay, lad os lige få lavet en workbench, så. Yes. Der. Det her, det bliver noget stort. Okay, lad os løbe hen til de her Tyrandons her, eller... Sæt... Åh, det skal stå på structure. Jeg har 3. Ja. Jeg tror bare først lige, jeg skal lære structure først. Eller hvad? Ja, man skal lære noget. Okay, jeg har pænt mange ingram points. Ja, dem får man en del af. Og jeg begynder bare at lære en masse. Oh my god, et magic carpet. Ja, jeg tror ikke det er noget der kan flyve. Desværre. Ja, jeg er skuffet nu. Nå, men skal jeg lave thatch foundation, eller...? Nej, jeg har her. Nå. Kig i den. Jeg kigger i den. Jamen, jeg takker, jeg tager. Havde du ikke en masse core ingots? Jo, det har jeg faktisk. Jeg har 71. Jeg kan ikke lige smide nogen. Jeg skal lige hurtigt ned og have et lille slurk vand, skal du tænke på, ikke? Ellers så dør jeg. Den der gode sang om ikke mere, og du fulgte lige frem med. Ja, jeg skulle have noget. Jamen, du har da nogle ingots. Hmm.
Om skal jeg bare begynde at level the ground herovre? Se. Der er en vi har lige fået en ubuden gæst her. Noget ukrudt. Jeg ved ikke, om vi kan dræbe den. Det må vel være med en økse? Nej. Kommer der didgeridoo lige og er med til sidst? Nå, men... skal du prøve at se, hvad jeg lige har lavet mig? Ja, det vil jeg gerne. Ja, okay. De er måske lidt hurtigere. Ja, fair nok. Ej, det er okay, det... Ja, den putter måske min lille pickaxe til shame, men... Fair nok. You win this one. Nå ja, folkens. I må også meget gerne komme med sådan et forslag til, hvad eventuelt Upsi og jeg også kan spille sådan lidt. Fordi hvis der er en ting, Upsi og jeg... jeg havde faktisk tænkt på, at hvis folk kunne lide ideen, måske noget, hvad er det, det hedder? Terrarier? Kunne det ikke være grineren? Det ville ikke være så ringe. Det ved jeg, at vi begge to godt kan lide. Vi har måske spillet lidt af det. Måske ikke. Klarede det et par gange. Ja. Yeah. Fordi... Ja. Yeah. Vi var faktisk begyndt på moddet også, og det var sådan lidt pænt sindssygt. Jeg tror bare, vi brugte lidt for mange mods, måske. Måske bare lidt. Det var lidt rodet til at starte med. Men jeg synes stadig, det var fedt, da jeg fandt det der spyd, der bare var... Der bare var sindssygt. Men det må I, ved I hvad, det smider vi i et kort her, så hvis du sidder på tablet, og det så op i hjørnet, så skulle der gerne være et lille i eller sådan noget i en cirkel. Hvis I klikker på det, så kommer der sådan en spørgeskema-agtig om med ja eller nej, om vi skulle om vi skal spille noget Terraria. Men vi vil i hvert fald bygge lidt videre, så er vi tilbage lige om lidt. Nå, ups, jeg var ved at dø igen. Det er typisk. Typisk mig. Det her, det er, hvad du får ud af det. Tak. Jeg har en idé. Jeg kan ikke se, hvad du gør, men jeg har nogenlunde idé om, hvad du måske prøver på. Så nu går vi simpelthen i gang med at lave fuld leather armor. Det er ikke det bedste. Men jeg tænker bare lidt armor. Det er måske lidt med til at gøre, at jeg kan tage lidt flere hits, tænker jeg. Ja, så har vi fået ryddet det ud. Det så har er vi klar til base. Ja, og med det, så tror jeg faktisk, at jeg tænker, hvis du lige står stille der, så kan vi lige lave den kendte outro halløj der. Med det, så tænker jeg, at vi vil sige farvel fra denne gang. Og sige tusind tak, fordi jeg kiggede med. Jeg håber, vi ses en anden gang. Mit navn, det er Heldan. Og ups, jeg vil ikke sige, hvem han er. Men jeg er mig. Du er dig. Hej, folkens.